Du siger om dig selv, at du er ikke ateist, men du er heller ikke medlem af Folkekirken. Har du aldrig nogensinde været fristet til at tro? Altså, da jeg var yngre, var jeg meget venstreorienteret. Og nogle gange, når jeg tænker tilbage på de år, og måske også læser, hvad jeg har skrevet dengang, så kan jeg næsten have en opfattelse af, at jeg forsøgte at presse en tro ind i mine politiske overbevisninger. Mm-hmm. At det blev meget for lidt nysgerrigt. Okay. Men hvis jeg mere skal se på det, når jeg er voksen, så er det nok mere, når jeg taler med mine børn. Og de spørger, hvor oldemor er henne. Så kommer jeg jo ikke med en naturvidenskabelig forklaring. Så fortæller jeg jo, at de er i himlen, og at vi skal op til dem en gang. Og på den måde tror jeg ikke rigtig, at nogen mennesker kan se sig fri for enten selv at tro, eller at bruge tro til at være i livet. Sådan har jeg det også selv. Jeg anser ikke mig selv for at være religiøs, men jeg synes, at det giver meget god mening, når jeg taler med mine børn.